Hallo, Nina B. Yeah, it's a little bit thin and stalled. So, I understand we have some presentations in English. Who would like to go first? Well, come on now, someone has to go. Me and Kida. In English. Right, well, we have unmuted presentations. Good! Er det ikke mig, ja? Presentationerne om environment. Nej, det er nok noget mere. Ja. To sekunder, jeg skal lige finde ud af, hvad vi så skal lave. I kan lave nogle lektier. Jeg løber lige ned i forberedelsesfaget. Undskyld, jeg kommer for sent. Det var lidt af et eventyr. Ja, men jeg kan se, at klokken er ved at blive lidt bange. Så I holder bare fri. Jeg underviser på Google Meet. Og det er næppe sweet, for det er... I dag har skal vi lave et virkelig spændende forsøg. Dog skal vi først lige have noget teori om det, så I skal slå op i jeres fysikbog side 101. Som I kan se ind, så er der jo... Okay, nu er der altså gået 20 minutter. Nå, men så lad os komme i gang. Er der nogen, der kan fortælle mig, hvad grundstofferne helt ude til højre i det periodiske system hedder? Nå, er der andre end Simon, der vil svare? Nej, okay. Simon? Det er ædret gasset. Ja. Ja, og det er så her, man kan lave den famøse vittighed, hvor man kan sige, Argon går ind på en bar. Bartenderen spørger Argon, hvad skulle det være? Argon reagerer ikke. Ja, altså, den er jo så sjov, fordi ædret gasser, de ikke reagerer med andre. Men så lad os komme i gang med det her virkelig spændende forsøg. Og det er virkelig vigtigt, at I lytter efter, når jeg forklarer det, fordi jeg siger det kun én gang. Som I kan se ind, så er der jo de her. Nå, Mads, kan du så forklare mig, hvad vi skal i det her forsøg? Det ved jeg ikke. Ja, men så må du spørge din makker, ikke? Så er det heldigt ud i gruppen med Simon, ikke? Ej, Mads, det der, det rydder du altså selv op. I andre, I må gerne gå. Mads, du bliver altså her og rydder op. Jeg er så glad i dag, jeg er så glad i dag. Jeg har fået min medicin, jeg er så glad i dag. Jeg er så glad i dag, jeg er så glad i dag. Jeg har fået min medicin, jeg er så glad i dag. Jeg er så glad i dag, jeg er så glad i dag. Jeg har fået min medicin, jeg er så glad i dag. Jeg er så glad i dag, jeg er så glad i dag. Jeg har fået min medicin, jeg er så glad i dag. Godmorgen, Line B. Nå, vi skal dansk. Det er godt nok 30, Kasper. Hey, Nico, var det ikke med at træne i går?
Det var jeg også. I dag, 9. B, skal vi have om kvinder. Nå, vi skal sende smartboard. Simon, kom i gang. Åh, nogle fede sko. Er de nye? Nej. Nå, men de er i hvert fald ikke federe end mine. Videre. Nu skal vi altså i gang. I kan finde forløbet på min uddannelse. Så også, men altså, ja. Nok om lykke. Vi skal hænge jeres kvindebilleder og statements op på tavlen her. Jeg kan se, at der allerede en, der har gjort det. Oskar, jeg vil gerne bede dig om at hænge dit op på siden af. Nå, det der. Ja, hvor er det godt. Helvede. Simon, kom. Ej, Simon. Du fucker med min... Undskyld. Ja, det er skide godt, Simon. Tak. Et lille hint. Det handler om den store verden. Kan det virkelig passe, at A'en er det rigtigt? A'en 9. B? A'en rigtig klasse? Jo, det er vist nok 9. B. Ej, Emil. Tænk jer selv, du ikke kan svare på det. Nej, jeg har også spillet det selv. Ja, jeg har. Kun 14. Nå, det kan Simon åbenbart. En italiensk dommer med navnet Giovanni Falcone døde i dag efter sin mafia-attentatsforsøg, som havde stået på i flere år. Men hvad har du egentlig lavet i weekenden, Niels? Jo, der var jeg jo lige. Det var den gang, jeg var i USA og kørte landet rundt. Men du har også været i Rusland, har du? Jo, det har du ret i. Det var ret langt. Henter I med super seje Mercedes. Jeg kan bare ikke køre den der grusvej. Det ødelægger hende lidt. Okay. Jeg bliver lige nødt til at hente Oscar. Han er sikkert i gang med at stege bacon. Ole, nye auto, vi kører i timen 8 mil.
Jeg underviser på Google Meet, og det er næppe sweet, fordi... Nå, er der nogen, der har delt den godt i gang? Nå, har I ikke lavet den, eller hvad? Kæft, man, det er ligesom at stå inde i 7. A, det her. Men så lad os bare komme videre med bogen. Okay. Vi var nået til brygger, så lad os starte med, hvad hedder den nederste del af en bryg? Eller skal jeg nævne det for jer? Ja, Emily. Det hedder nævneren. Er der så nogen, der fortæller mig, hvad toppen af en bryg Ja, Sofus. Det hedder kælderen. Det er nemlig rigtigt, og så lad os komme videre med bogen fra side 65, hvor jeg så Nicolaj og Simon, I kan bare gå videre fra side 82. Det er ikke færdig med. Nej, så laver I bare brede opgaver. Jamen, dem er vi også færdige med. Nå, men så må I lave lektier. Nu må hamre det igen. Ruhebitte! Halt die Klappe! Mads! Oskar! Halt die Klappe! Nu! Heute haben wir Deutsch und hvordan ist das Wetter? Sofus? Gut. Ej, hvor bist du dygtig, Sofus! Nu skal vi have også en prøve, og til den her prøve så har jeg lige lavet nogle laminerede kort, som jeg vil dele ud til hjælp. Og på den ene side står det tyske ord, og på den anden side står det dansk ord. Og man kan også sige, at det der det er det tyske ord, og det der det danske ord, men det er op til jer selv. Nu får I dem i hvert fald lige. Sko. Sådan. Scheisse gut. Og... Jeg har stillet Wörterbücher til rådighed, til at man kan bruge til prøven, og ellers så har jeg selvfølgelig alle sammen stadig Bibelen, deres Bibel, som I også selvfølgelig har alle sammen, fordi den er sær vigtig til deres eksamen. Så derfor så håber jeg for guds skyld, I stadig har den, for I får den ikke printet igen. Men inden vi for alvor går i gang med prøven, så laver vi lige en hurtig en gennemgang af grammatikken, det mest sådan brugbare. Så ja. Okay, vi kører. En stor tissemand. En tyk en. Er I klar? Ja. Yeah. Yeah. Parat. Jeg har glemt mine bøger. Men så må du jo gå ind og hente dem, Oskar. Min franske kunde er derinde med anden med dem. Ah, vise vær, så jeg er sikker på, at du godt må gå ind og hente dem, hvis du er hurtig. Bonjour, madame. Nå, hvordan går det med prøven, Sofus? Det går okay. Ja, det er jeg glad for at høre. Du kan bare til, hvis du skal have hjælp til noget, ikke også? Okay. Jeg kunne ikke finde mine bøger. Nå, jamen, så må du fortælle mig, hvad du godt kan lide at lave på ferier. Altså, for eksempel så kan jeg godt lide at spise hot wings og drikke tequila sunrise.
Ich liebe nicht Urlaub. Ich liebe nur Schule. Ja, right. Den er god med dig også. Lone, vi har frikvarter nu. Er det allerede nu? Jamen, så har I jo så fri. Ja. Der lugter sæd henne. Jamen, hvorfor fanden har vi ikke en stol? Ja, hej. Væk med telefonerne, vi har kristendom. Yes, og I har vist om emnet kærlighed. Kærlighed. Og hvis jeg husker rigtigt, så var der 30 sider, I havde for til i dag, ikke? Godt. Og jeg har også læst om, hvad kærlighed er. Og se, kærlighed faktisk er rigtig svært emne. Uden min partner. Og derfor mener Gud, at det at være kærlig, er at være et kærligt menneske. Og når vi nu taler om kærlighed, er der så nogen af jer, der har prøvet at være forelsket? Ja, Oscar? Jeg er faktisk forelsket i Gud. Rigtig flot svar, Oscar. Kan du uddybe? Nej. Nå, men ved du hvad? Det er faktisk også lige meget, fordi Gud elsker os alle. Men er der virkelig nogen andre, der har prøvet noget lignende? Ej, helt ærlig, Nini B. Bare giv mig et svar. Altså, jeg ved godt, det kan være rigtig akavet at tale om personlige følelser foran alle sammen, og at det ville være endnu værre, hvis der faktisk var en, der var forelsket i en anden fra klassen. Men så skræmmende kan det jo heller ikke være. Altså, det er som at tale med det døde hav. Men er I virkelig bare englebørn, altså? Men okay, hvis ikke vi kan have en dialog om det, så må vi vel læse nogle sider. Men det kan vi også. De næste 37 sider handler også om samme emne. Ja, Mark? Altså, Gitte, er det egentlig ikke et rimelig stort spring at gå fra en samtale til at læse 37 sider? Altså, jo, men så kunne I jo også bare have været mere aktive. Altså, jeg skal jo give jer et eller andet for. Altså, vi har også bare lige fået sider for i engelsk, eller, og i matematik, der har vi altså prøve i morgen, så... Men altså, når jeg nu aldrig gav jer lektier for, så kan I da godt gøre det her. Jesus Kristus, altså. Godt, men så sætter I os bare i gang. Men Gitte, vi er altså fri nu. Gud, er det nu? Jeg troede, det var 50. Godmorgen, 9. B. Undskyld, jeg kom lidt sent. Jeg skulle sy lidt lykke i børnene nu. Og det regnede helt vildt. 2 sekunder. Nå, vi skal lige tørre op i gang. Malte, kom. Nogen har noget papir? Nå, i dag, 9. B, så skal vi lave noget trivsel. Så hvis I lige kommer ud og sætter jer i en rundkreds, og Malte, du lige skynder dig engang. Nu er
vil jeg gerne bede jer alle sammen om at tænke over et citat, som inspirerer jer til at blive bedre mennesker. Jeg starter. Kill all men. Nu vil jeg bede jer om at skrive alt det onde ned på et stykke papir og brænde det ind over lyset. Jamen, det er jo et mirakel. Det Hallo, har I set mig? Gitte, det er et mirakel. Hvad er det, I laver? Han er forsvundet. Nej, de sniger sig lige ud og spiller rundt. Hvad er det, I laver?